Jeg har en sort Samsung D500 til salg, og jeg vil lige lave sådan en lynhurtig gennemgang af telefonen, vise hvad der er i kassen osv. Telefonen den er købt i august 2006 hos Monotel via nettet, så den er ikke simlåst. Her er kvittering med e-mailnummer på. Nede i kassen, som er den originale, alt originale tilbehør, der er der manual der. Så er der selve telefonen, som ser sådan her ud. Den er selvfølgelig blevet brugt, men den er ikke blevet misbrugt, så der er lidt lommeridser, men ikke noget over det, man kunne forvente af en telefon, der er blevet brugt sådan her. Og telefonen den har 1,3 megapixel kamera. Der er ret meget hukommelse i telefonen, for eksempel til brug til billeder eller videoer eller musik. Der er MP3-afspiller, og kameraet kan optage videoer osv. osv. Den kan rigtig meget. Der er en lader med i kassen. Helt standard. Der er nogle hovedtelefoner, som passer i det særlige hovedtelefonstik, som telefonen har. Så her på siden viser jeg mig et øjeblik. Så er der en håndledsrem. Sådan der. Den er ikke blevet brugt. Så er der sådan en lille fætter hernede i kassen. Sådan en lille en her, som faktisk er en lille højttaler. Den vil jeg lige meget hurtigt vise, hvordan den bruges. Den bruges i det samme stik, som er til hovedtelefonerne. Og vi kan lige prøve at gå ind her. Sætte noget musik på. Og sådan der. Starter vi der. Så spiller den. Og hvis vi så smider højttaleren til, kommer der lidt mere volumen og lidt mere fylde på lyden. Sådan er det. Ja. Således.